Liberal Alliance er et liberalt parti, der er repræsenteret med 3 medlemmer i Folketinget. Partiet udsprang af partiet Ny Alliance, der blev stiftet i 2007. Dengang var målet at skabe en alliance mellem de politiske blokke. Sidenhen har Liberal Alliance fået en mere entydig liberal. Videregående uddannelser spiller en stor rolle for, at vi kan få gang i væksten og for at skaffe nye arbejdspladser. Vi skal blive konkurrencedygtige, så vi kan blive endnu bedre og fortsat konkurrere med de andre store lande i den globaliserede verden. Det er de unge, vi skal have fat i, for det er dem, der skal sikre vores fremtid. Lærernes niveau skal blive endnu højere, så det gør uddannelsen mere attraktiv. Vi går også ind for, at der skal være færre forbud og regler og en styrkelse af det personlige frihed. Et big mother samfund. Vi går også ind for, at arbejdskraften skal være større i fremtiden. Efterlønnen skal fjernes, og pensionsalderen skal sættes op. Vi vil gerne være med til at gøre Danmark til et rigere land. Enkelte individ, fordi vi tror på en sikker fremtid for alle. Liberale Alliance vil altid være der for dig, hvis du ikke kan klare dig selv. I har et ansvar for de medborgere, som enten på grund af handicap eller sygdom ikke kan forsørge sig selv. Et velstående samfund vil altid være i stand til at give dig en hjælpende hånd. Liberale Alliance. Vi er der. Vil du gerne betale mindre i skat? Vil du gerne have et friere Danmark? Vil du godt have et bedre fremtid? Så stem på os, Liberale Alliance.